Jeg har valgt at bo, som jeg gør, fordi at jeg følte, det var på tide at flytte sammen med min kæreste. Jeg flyttede til Aarhus tilbage i 2013, hvor jeg flyttede ind hos en gammel gymnasiekammerat. Og vi boede sammen i halvandet års tid, og så følte jeg, at efter halvandet år, så var det på tide, at min kæreste og jeg, vi flyttede sammen. Vi læser begge to teologi, så derfor så kan vi bruge hinanden til at spare med, hvis der er noget, hinanden ikke forstår. Så nogle gange så har vi jo nogle gode teologiske samtaler hen over middagsbordet. Det betyder rigtig meget, men også bare, at man er sammen ellers. Studiet kan godt fylde meget, det sociale kan godt fylde meget, så det er godt at have en fast base sammen.